Har du brug for en person ved din side, når du skal diskutere en sag eller en problemstilling på rådhuset? På rådhuset, der er de klar til at møde dig og til at hjælpe dig med dine spørgsmål eller din sag. Men måske er du lidt nervøs eller forvirret. Måske forstår du ikke helt din sag til bunds eller din stilling i den. Her på rådhuset er de eksperter og har erfaring i det, I skal snakke om. Men hvad med dig? Måske har du det helt fint med at møde op på rådhuset, og de gør nok, hvad de kan for at gøre sagen forståelig for dig. Men er alle dine muligheder mon helt udtømte? Husk, at hvis du har brug for det, er der dygtige borgere, der kan møde op sammen med dig. Det er borgere, der har indsigt og erfaring i det, I skal snakke om. Bisidderordningen i Gentofte er til for dig og koster dig ikke noget. Det er jo vigtigt, at du får sagt det, du kom for at sige, og ikke lige glemmer noget eller bliver nervøs. Og ikke mindst, at du bagefter kan huske, hvad der egentlig blev sagt ved mødet. Så er det godt at være to. Så kan vi forberede, og ikke mindst snakke om konsekvenserne af mødet bagefter.